Hej, jeg hedder Andreas, og jeg er præst i Tarm Frimenighed, som er et åbent kristen fællesskab for alle, som har lyst til at lære Jesus at kende. Vi mødes til gudstjeneste de fleste søndage på Seniorgården i Tarm, hvor der er prædiken, der er nadver, der er sang og musik, og der er et fællesskab, som bare er helt nede på jorden, og hvor du er velkommen lige præcis som du er. I Tarm Frimenighed, der tror vi på, at Jesus er Guds søn. Vi tror på, at han døde for vores skyld. Og vi tror på, at han virkelig opstod fra graven igen, og at han er levende i dag. Og derfor så ønsker vi mere end noget andet, at flere mennesker må lære ham at kende, og derfor så vil vi også elske at have lige præcis dig med i vores fællesskab. Du er altid velkommen til at ringe til mig eller skrive til mig, hvis du har lyst til at høre mere om, hvad Tarm Frimenighed er, eller hvem Jesus er. Du kan finde kontaktoplysninger til mig her på hjemmesiden, og du er også altid velkommen til bare at kigge forbi til en gudstjeneste hos os. Jeg håber, at vi ses.